Hej og velkommen til den her video. I dag skal jeg unboxe Lego minifigurer. Jeg har købt 3 poser, så der er meget spænding omkring, hvad der nu gemmer sig i de her poser. Poserne ser sådan her ud. Det er dem med Looney Tunes, og jeg håber lidt på, at det bliver enten ham der, eller ham der jeg får. Roadrunner, eller ham der ulven der. Nu synes jeg, at vi skal udløse spænding og starte med den første pose. Der står, at man skal bruge en saks til at få det op. Det står her bagved. Der. Så det må jeg jo nok hellere hente, da jeg ellers kan sidde her i flere timer og knokle med at få den åbnet. Så fik jeg hentet en saks, og vi klipper nu op her. Sådan. Det er en af dem, der skal samles, kan jeg se. Umiddelbart kan jeg da ikke se, hvem det skulle være. Men der er lige en hat her også. Jeg tror, det er Speedy Gonzales eller sådan noget. Men jeg prøver lige. Det var der gemte sig i posen, så nu må jeg se at komme i gang med at få det samlet. Jeg har klippet den næste pose op, og nu er vi klar til at se, hvad der er. Og jeg tror, at jeg er heldig den her gang. Der er nemlig ham her. Grim E-Ulv. Så ham skal vi have samlet nu. Så har jeg klippet den sidste pose op, og nu er det spændende at se, hvad for en figur, der gemmer sig her. Sådan. Det er simpelthen Daffy And. Så er vi færdige med at samle alle figurerne, og der var Daffy And, der var Grim E-Ulv, og der var Speedy Gonzales. Alle sammen temmelig cool figurer, og jeg så dem meget som barn på tegnefilm. Med i pakkerne var der selvfølgelig også den her oversigt over de figurer, der nu er i Looney Tunes. Jeg har fået 3 af dem. Grim E-Ulv, jeg har fået Speedy Gonzales, og jeg har fået Daffy. Men det kunne være, at jeg skulle ud og købe nogle flere, så jeg måske er heldig og kan få dem alle sammen. Så er der kun tilbage at sige tusind tak, fordi I har lyst til at se med på den her video. Husk at give mig en like og subscribe, det vil jeg sætte kæmpe stor pris på. Og ellers, indtil næste gang, så hygge jer.